Velkommen til den her hele video inde fra vores kanal. I dag skal vi sidde og spille noget Spain PvP. Og der kommer link til begge vores kanaler i description. Og vi tager en fight med no armor. Skal vi ikke sige det? Jo. Og ja. Det er vores første video på vores kanal. Shit. Ja! Nej! Yes, jeg fik dig! Nej! Men hvis I undrer jer over, hvorfor jeg har det her GBDK-skin, så ved jeg det sådan set ikke. Og Carpe faktisk også. Det er ikke mig, der har gjort det. Jeg overvejer at gå ind og ændre mit password til mit account. Det gør vi efter den her video. Ja, men vi skal bare chille lidt. Ja. Og selvfølgelig, jeg laver shoutout til kanalen. Ja, det gør jeg også. Nu håber jeg ikke, der kommer nogen haters. Jeg sagde faktisk engang, at fordi vi var uvenner med mig og Luke engang, så sagde jeg, at vi ikke blev venner igen. Så er der sådan gået næsten sådan et halvt år cirka, så er vi blevet venner igen. Men ej, fuck, du blev god til at finesse. Det er helt sindssygt. Nej, men du er god til kombos. Lad os prøve. Nej, okay, ikke accept. Jamen, jeg vinder det her så. Så har jeg da også en chance. Har jeg ikke? Jo. Jeg sprinter ikke. Fuck. Okay. Ja, folk forstår ikke, man kan trykke på kontrol. Det gør noobs ikke. De tror, man skal trykke på W 2 gange. Og hvis I ikke ved, hvad noob betyder sådan noget, sådan, det er et ord... Nybegynder. Ja, hvis I tror, det var sådan, noob betyder sådan, at man en var dårligere. Ja, man er dårlig. Det troede vi engang, men... Ja. Ej, du er stadig god til det her. Jeg har ikke nogen FNS. Jeg skulle faktisk lige til at gå over på min FNS. Men jeg har ikke nogen. Nej! Halv liv! Fuck, mit armor er broken. Er det? Ja, på. Derfor, der er ekstra armor nu. Ja. Hvad med dit? Det kan jeg ikke se nu. Det kan jeg ikke mods på. Han vil bare gå ind i din inventory. Det gjorde jeg sgu da. The fuck? Lol. Okay, min helmet gik ikke. Okay, alt mit armor, det er noget. Nej, min chestplate og sådan noget, det er noget på orange. Shit! Ej, hvad sker der? Lag. Shit. Jeg har allerede alt mit armor broken nu. Min helmet, den er kun broken. Du jetterklikker, og jeg klikker normalt. Ja, okay. Så må du da bare lære at jetterklikke. Jamen, jeg kan godt jetterklikke, det er ikke det. Jeg kan bare finde ud af at styre musen imens. Og så har jeg det som om, det gør fucking ondt. Og hvis I ikke ved, hvad jetterklik er, så er det... Ja, okay, det ved alle sådan. Men det kan godt være, der ikke er noget med. Det er sådan noget, hvor man klikker meget... Nej! Meget hurtigt på sin mus. Nej! Hej! Ja, jeg vandt! Rip, man. Klap af mig. Godt for lige lille klap. Jamen, har vi et topic? Ja, vi har et topic. Jeg har et topic. Vi har et top det er en lille hund. Ja. Fuck, hvad er det? Det var sådan ud af luften. Fuck. Pis! Yes! Hvad? Havde du 6 liv? Ja. Men topicet er, at simpelthen, nu hvor vi har startet den her kanal sammen, så begynder vi også at prøve at være lidt aktive på den i stedet. Ja, nemlig i stedet for... Altså, vi skal selvfølgelig også uploade på vores egen kanal. Ja. Vi skal også sådan styre på 2 kanaler på samme tid, det er sådan lidt. Jamen, jeg skal styre på 3 kanaler, så jeg har også en graphic. Og jeg synes, at det er allerede det er stressende at have 2 kanaler. Nej! Yes, jeg vandt!
Men hvad fanden er det, jeg skal til at sige? Ved jeg ikke. Øh, Jamen, altså, jeg håber, vi kan få med et like. Ja. På at vi startede den her kanal. Ja, giv et like, hvis... Hvis I se sådan på den her kanal. Ja, eller vi bare skal droppe. Ja. Vi prøvede faktisk at lave en video på min kanal, hvor vi snakkede om vi skulle lave en. Men der glemte Der var jeg. ikke noget lyd på. Så den tror jeg bare laver til en montage. Men, nu kan jeg huske at sige, det er ikke alle vores videoer, det er ikke, hvor vi er sammen hele tiden. Nej. Vi behøver ikke lave en video. Vi må gerne lave videoer, hvor for eksempel det kun er mig, der optager, og han... Men vi laver ikke med andre folk. Nej, det er sådan lidt. Kun hvis altså vi begge to er med i den, og så er det en sådan, altså, og så er det sådan en gæst en. Altså sådan, som vi prøver at være med på vores kanal. Altså ligesom GBDK har lavet, hvor de har haft tango med. Eller... Ja, det er nemlig. Eller hvad det nu er. Pis! Halv! Yes! 3. Et halvt. Okay. Men vi kommer nok kun til at duelle mod hinanden her på. I hvert fald i den her video. Ja. Det kan også være ved en af os, vi vil lave en video, hvor vi lige tager nogle events. Who knows? Og hvis ikke vi betyder, så betyder det, hvem ved. Men det er altså en dansk kanal, men vi kommer nok til at snakke måske lidt engelsk. Det ved vi ikke. Vi behøver ikke snakke sådan. Altså. Nej, hele tiden engelsk. Shit! Det er lige Sådan, det. sygt liv, mand. Okay, Nå, vi men tager den sidste. vores Skype er desværre privat. Ja, kan I høre noget baggrund? Kan du høre noget baggrund, Philip? Ja. Ja, rip. Din mor, hun har ikke lukket døren efter. Nej, fuck, min FNS virkede sgu ikke. Pis! Gør du? Yes! Sådan. Du slutter af. Ja. Tusind tak, fordi I er med, hvis I har. Så ja, skriv i kommentaren, hvis vi skal starte den her kanal, og husk at give et like. Så bliver vi rigtig glade. Vi ses i næste video. Nej! Nej! Kom nu! Nej!